Jeg vil gerne bevise sætning 13. Og sætning 13 hedder, lad vektor A og vektor B være egentlige vektorer, og vinklen mellem dem betegnes VI. Der er formlen sinus til vinklen lige med tværvektor A prik vektor B, divideret med længden af vektor A gange med længden af vektor B. Og det vil vi gerne bevise, så vi starter med at vælge koordinatsystem, så vektor A peger ud af x-aksens positive del, og der har vektor A koordinaterne er lige med. Ud af x-aksen, der er det længden af vektor A, og ud af y-aksen, der er det bare 0. Og da vi har A-vektoren, kan vi også finde tværvektoren til A. Ja, og så kan vi finde koordinaterne til vektor B. Det er længden af vektor B gange med cosinus til vinklen. Fordi da det jo er den hosliggende side til vinklen, der er cosinus. Og så i y-aksen, der er det længden af vektor B gange med sinus til vinklen. Da det er den modstående side til vinklen. Og så kan vi lægge tværvektoren og vektor B sammen. Så vi siger tværvektor A prik vektor B, som giver tværvektor A 0, længden af vektor A prik længden af vektor B gange cosinus til vinklen, og længden af vektor B gange sinus til vinklen. Og for at beregne dette, der ganger vi først de koordinaterne sammen, og plusser med anden koordinaterne gange sammen. Så vi siger 0 gange længden af vektor B gange cosinus til v, det giver jo bare 0. Så vi siger tværvektor A prik vektor B er lige med længden af vektor A gange vektor B, eller længden af vektor B gange sinus til vinklen. Og da det er sinus til vinklen, eller da det er og da det er vinklen, vi gerne vil finde, så vil vi isolere sinus til vinklen i den her sætning, i den her ligning. Og for at gøre det, så skal vi dividere med længden af tværvektor A og længden af tværvektor B på begge sider af lighedstegnet. Så hermed har vi bevist, at vinklen mellem tværvektor A og tværvektor B kan betegnes via den her sætning. Sinus til vinklen er lige med tværvektor A prik vektor B divideret med længden af vektor A gange med længden af vektor B. Færdig.